Cowley har i over 50 år støttet velgørende arbejde. I Danmark lever mere end 60.000 børn i fattigdom. Børn, som sjældent kommer på ferie eller udflugter. I Cowley mener vi, at alle børn har ret til en dejlig ferie, og derfor støtter vi Red Barnets ferielejre. Det startede med, at jeg var på min mors arbejde, da hun var på praktik. Så spurgte min mor, hvad jeg skulle lave i sommerferien. Fordi at hun skulle nemlig på arbejde hele sommerferien. Så sagde jeg, det ved jeg ikke. Og så da vi skulle spise, så var det mig og min mor, der skulle hente en burger. Så var der en avis, og så stod der Red Barnets sommerlejr. Og så sagde min mor, det skal du med på. Og så sendte hun bare, at jeg skulle med og alt muligt. Og så kom jeg med. Red Barnets ferielejre giver børn som Sherwin et pusterum fra hverdagen, mulighed for at grine, lege og få nye venner. På lejrene er ingen udenfor, og nye venskaber opstår. Børnene får oplevelser, de ellers ikke ville have fået, fordi deres forældre ikke har råd eller overskud. Hver gang du køber Cowley saftdrik, er du også med til at gøre en forskel. Og tak for det.